Så du står her efter en intens morgen. Hvordan føles det lige nu? Jamen, det føles godt altså. Vi kommer ikke helt i mål. Men jeg synes, vi spiller en solid første halvleg. Du siger ikke helt i mål. Hvad mener du med det? Jamen altså, skoene, de drillede lidt. Der føler jeg, at vi mister momentum der. Men vi holder fokus, og vi får også jakken på til sidst. Der var også noget lige omkring morgenmaden, er det ikke rigtigt? Ja, altså, jeg havde egentlig satset på havregryn, men pludselig så går hun simpelthen imod chokolademorgenmaden. Og det er lidt et sats, men altså, jeg forsøger virkelig at bakke op om beslutningen. Og du får alligevel afleveret næsten til tiden. Ja, altså, klokken den ringede godt nok lige, da vi skulle til at krydse vejen, men altså, det er marginaler, der er tale om her. Små marginaler. Og det tager vi selvfølgelig med videre og bygger videre på, så det går bedre næste gang. Er der noget, du tænker at gøre anderledes i morgen? Jeg tænker, vi er nødt til at starte opvarmningen lidt tidligere. Måske lige finde tøjet klar om aftenen, lige sætte vækkeuret til 5 minutter før. Men altså, jeg er stolt af holdet, og jeg føler, at vi kæmper hele vejen sammen som hold. I hvert fald stort tillykke med indsatsen. Tak. Det handler bare om at tro på processen simpelthen.